Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille med en af mine venner. Så skal vi spille noget en med en? Ja, det kan vi godt. See me. Den Crowns. Wow. I want you now. Nå. Så venter vi lige. Den der skal der på. Nu er vi på vejen. Bedst ud af 5. Kommer du snart ind? Jeg har intet penge og rigtig meget FPS. Hvad synes du egentlig om min kombo? Ej. Sådan der, så er det god stemning. Nå. Nej. Kom så. Nå. Ej, jeg skal også reload. Jeg skulle reload. Men det var fordi jeg skulle reload. Hvad? Du fik min væg. Yes. Nå, 1-1. Nej, shit. Hvad? Den gad ikke bygge. Jeg ville godt lige tage den forfra. Fordi den gad ikke bygge der, hvor jeg skulle sætte min rampe. Yes.
nordskuer alligevel. Nej, så ramte du mig i hovedet. Det er det, ja, jeg har gjort, som jeg har 180 liv. Jeg er 5 år ved. Ej, men shotgun lavede det ikke. Jo, jeg er 5 år ved. Jamen, den gik også hen på mit build. Og jeg var alligevel 5 HP, så... Ja, det står vist 2-2. Ja. Er det din hund? Er det din hund, du har ikke bedt den om at... Den gør noget, du ikke har bedt den om at gøre. Where the shit? Husk, du må godt bruge grappler. Bare ikke helt. Du må godt bruge grappler, du må bare ikke gå helt op med den. Beep. Beep. Ja. Du er lidt far på, Marker. Ved du hvad, jeg tager en pump. En blå pump. Men I må lige se, om den kan one-shot. Nej, den blå. Den one-shotter lige præcis ikke. Hvad med den nye? Skal vi se? Det gør den. Det gør den så. Hvad med den gamle pump? Den gamle guldpump? Prøv lige at pumpe mig. Og se i hovedet, se den one-shotter. Det gør den så. Så tager vi dem. Ved du hvad, for det er lidt sjovt, så tager du den, så tager jeg den nye pump. Jeg tager den nye pump, fordi så bliver det lidt sjovt, så har du den gamle pump. Nå nej, jeg tager den gamle. Hvad for en pump har du? Jeg kan godt tage den gamle, hvis det skal være. Har du den nye pump, fordi så har jeg den gamle pump. Har du den nye pump, Mikkel? Okay, så har jeg den gamle. Jeg tror lidt, du kan komme så hurtigt op.
Og det der ville egentlig have været ret sygt, fordi hvis ikke du har... Fips? Hvad er Fips? Jeg faldt også ned. Eller næsten. Jeg nåede lige at skyde dig. Nå. Skal vi sige... Så siger vi, det her det er den sidste NV. Nå, den sidste NV, den der vinder den her har vundet. Jeg vil ønske, det var mig. Nå, så siger vi, kom Mikkel, kom vi skal sige farvel. Nå. Lever vi lige. Og siger vi. Så siger vi, ses i den næste video. Husk at like og subscribe. Hej hej.